ไหนไหนไหนยักษ์เด็กเนี่ยฟักกิ้งเดียร์พิสติสเซอร์ยูไอ้เกลซ่าดูยักษ์ตัวโซนดูยักษ์สตอปยักษ์สตอปยักษ์รันฟักกันเดียร์วะนะMen fuck out the lower flowies! Jeg pømbander dig, det skider jeg på blod. Det er fucking den fucking bot! Du har mistet 2k. Jeg har mistet 3000 indtil videre. Hey, jeg vandt. Jeg vandt lige 9 klik, gutter. Det gør han jo! Det fucking gør han altså! Han bygger kraftedeme med et fort. Hvad sker der her? Gram, han laver dansen. Hun kigger lidt på mig. Hun har stiv kusse i dag. Hun har det røde hår på. Vi laver dansen endnu en gang. Vi dropper et på. Så dør vi kraftedeme. Det er selvfølgelig også uheldigt. Jeg har ikke fundet nogen i game, det er søst. Det er en god landing for nogle kill challenge, anyways. Welcome to the third party land, yeah. Oh my god, det der det skal klippes. Det er ikke engang løgn. Fuck, det var Jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke mere. Kun sniper en bro. Ja ja. Er du klar? Ja. Ja, jeg vil ikke. Sorry, det var ikke bare VM. Jeg vidste bare, du havde bare givet 2 hits. Kunne du godt holde til skærmen? Jeg kan ikke skyde!
Kast under mit! Kast under mit! Bop, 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 bop! Hold kæft, Sjul. Kom lige lige der i shoppen. Oh, jeg er lige gammel at vinde min her. Vold! Det gjorde det ikke lige! Du tab. Jeg gør mit bedste gang. Det er fake flips. De er på indsigt gennem der. Jeg er så dårlig til at 360 med life. Hov. Bro, du har ikke gang i ham. Du har ikke ham. Til løgn, hjælp mig op, hjælp mig op! Kom nu, bæk, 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 bæk! Kom nu! Ja! Ja! Nej! Ej! Fuck det her spil! Sådan. Han skulle bare lige have et hit. Jeg har virkelig ventet på at give min skærm et hit i sådan noget tid nu. Ja, men altså for helvede, altså. Når jeg ikke engang kan finde at lave det, så fortjener jeg kraftigt måske dø. Altså selvfølgelig er det Extreme Sniper ham der, Mike, også, og han er en fucking taber. Og der er ikke nogen, der kan lide ham. Men altså, når jeg ikke kan finde ud af fucking at lave det, ikke også, så... Jeg har tabt dig. Få op. Så er der cola over det hele, mand. Fuck det her lort, seriøst. Fuck det her. Altså, i stedet for den står og pinger, er du sød og fucking reset af det, altså. Hvad fuck? Man fuck overlevede ham, der er den anden, jeg ender, seriøst. AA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 A
Nu fighter vi ikke. Nu vi fighter ikke mere nu. Nu sidder vi i en one by one. Yippee-ki-yay, yeah, motherfuckers! Wow! Er du? Jeg troede ikke, at jeg havde lige glemt, at jeg kunne tage fall damage. Han bollede mig.